Lad os lige gå et par uger tilbage. Der foreslår du i et interview med Berlingske Tidende, at man skal forbyde parabolantenner i de danske ghettoer. Hvorfor det? Kan vi ikke blive enige om en ting? At parabolerne i de danske ghettoer er simpelthen så grimme, så man næsten ikke kan holde ud at se på det. Og så synes jeg, at der er et meget, meget andet stort... Jamen, det forhindrer faktisk folk i at flytte derind. Det er så grimt. Jeg ved ikke, hvor mange, der har været ude at se ghettoer. De skal kæmpe sig gennem parabolerne. Det er æstetisk grimt. Hver evig eneste altan, der er en parabolantenne. Og det, der så er problemet, det er, at det er adgang til ca. 400 arabiske tv-kanaler. Og det synes jeg faktisk er et problem.